Velkommen til Bakkens Yamaha-dag. Jeg glæder mig til at se jer derude sammen med en masse spændende motorcykler fra Yamaha. Hej! Så når du kommer ind her, så sætter du farten ned, og så får du lige øjenkontakt enten med mig eller Joel, og så ser vi, om der er. Hvis ikke der er nogen, der venter, så må du gerne tage en tur. Ja. Vi har stor udstilling inde på Bakken i dag med masser af motorcykler, og der er stuntshow på scenen, og man kan vinde en masse gode præmier. Der er en scooter til præmie, der er prøvekørsler på bane, og man kan komme ned og køre på sin egen motorcykel en hel dag. Og vi skal jo have gang i motorcyklerne nu her, når det bliver sommer og godt vejr, så alle kan komme ud og køre. Det vi så skal ud og prøve nu, det er den nye Yamaha XV 1900, som faktisk er kongen af alle Yamaha'erne. Det er King Cruiseren, er der også nogen, der kalder den King of the Road. Den slår alt, og den trækker som en traktor, og den kører som en Cadillac, når man kører ud af vejen. Det er bare det fedeste af det fedeste. Og går snil 180, hvor man bare sidder stille og roligt og får vinden ind i ansigtet. Det er så godt. Så det er kongen, og den skal vi ud og prøve nu. Nu skal jeg over have sendt nogle flere cykler afsted, nogle kunder ud og køre, så de kan komme ud og prøve noget mere. Og de står i lang kø og venter, så jeg må hellere komme afsted. Alfred, 3 år, første tur på Yamaha. Er det en 80 kubik? Det ved vi ikke. 90. Fantastisk størrelse. Er du klar, Alfred? Kom og gør sådan her med tommelfingeren. Det er fint. Så gør vi det. Så hold godt fast, Alfred. Hold fast i styret. Godt fast. Alt hvad du kan med alle fingrene. Kør 2 omgang. Er det fedt? Okay, gas. Du holdt til den, jo. Min far, som er inkarneret motorcyklist, har kørt motorcykel altid, som har lært mig alt, hvad der er videre om motorcykler. Jeg er vokset op bag på en motorcykel. Min mor blev højgravid kørt på hospitalet med mig i maven på motorcykel. Og han har lavet en hyldestsang til en Yamaha, han havde engang, en SR 500, baseret på en Bob Dylan-melodi, og den kan du formodentlig få at høre senere på dagen. Det er en meget, meget fin sang, en historie og en hyldest til en Yamaha.
håber, det var en god tur. Det var det i hvert fald, ja. Det var meget stille og roligt. Ja. Jeg kan fortælle jer, at statistikken fortæller os, at afhængig af sommerens beskaffenhed, så dør der mellem 30 og 25 motorcyklister om året. Halvdelen af dem falder i det, der hedder enulykker. I kan godt se, hvordan det hænger sammen. Gammel nisse, dårligt øjesyn, nyvunden vildskab, læderjagt med frynser, og så på sådan en stor grisebasse med et monster, ikke? Egentlig et træ eller noget. Den anden halvdel af de dræbte motorcyklister falder, fordi kvinder negligerer eller overser deres vigepligt og laver venstresvingsulykker foran dem. Og der er det altså lige meget, man er 18 år eller 51,4, der dør man. Jeg mener jo, at man med et pennestrøg kunne ændre lovgivningen. Folketingets politikere skal se lys i den tohjulede transport og give alle 18-årige, der har bilkørekort, lov til at køre på sådan en maxi-scooter, som den Gert har kørt på i dag. 250 kubik, 3 skivebremser, vandtæt rum under sædet. Alle I, der kender den almindelige danske vinter, vil vide, der er måske 5, 6, 7 dage om året, hvor man er nødt til at tage en limousine, og stadigvæk har man sparet penge. Resten af tiden kan man køre og afsted på sin motorcykel. Ja, det er dejligt let. Kører motorvej og landevej, så er det ikke noget problem, og så bliver du ikke træt, fordi så vinden den bærer der noget op alligevel. Men bykørsel, det er ikke sjovt i længere tid. 1800 kubik motor, der er med kompressor, så det er noget, der virkelig rykker ud på vandet. Så vil man have det hele store, toppen af poppen, så er det Yamaha Wave Runner, så går vi til den. Gert, Ja. vi skal se en rigtig motorcyklist. Du og jeg er jo bare sådan nogle skabsmotorcyklister. Og han kan køre på motorcykel. Det kan, han kan faktisk næsten ikke lade være. Nej, og han er ikke særlig gammel. Han er bare 13 år gammel. Ja. Så han er da ikke kørekort til. Godt begyndt at have fuldendt. Jeg ved ikke engang, hvor han er henne. Han er her og et eller andet sted. Jeg hedder Mikkel Brade, og jeg skal lave et lille show her, så jeg skal bare give den noget gas. Og jeg hedder Lars, jeg kommer fra Bikesoppen i Viborg. Jeg vil byde dig velkommen til vores lille stuntshow her. Men vi har Mikkel, og han er 13 år, og han er klar til at vise noget trial her, og stuntshow, om I vil. Værsgo Mikkel, giv en gas.